Din baby kan faktisk være et glimrende træningsredskab. Du kan løfte den, du kan svinge den, og så kan du også skubbe den. I en barnevogn altså. I dag er jeg taget en tur i Søndermarken på Frederiksberg, hvor jeg skal møde de såkaldte pushy moms, der under deres barsel møder op i alt slags vind og vejr med deres barnevogn for at komme i form igen efter fødslen. Jeg startede konceptet Pushy Moms, fordi jeg synes, der manglede et udendørs træningskoncept til mødre på barsel. Man ser i bybilledet i København mødre med barnevogn overalt, gående enkeltvis. Og jeg synes, det kunne være fedt at lave et koncept, hvor man er sammen om det at være uden i det fri og få noget motion, fordi jeg bare ved, at det giver så god energi til de mødre, der går rundt på barsel. Det giver noget socialt. Det er en udendørs mødregruppe, kan man kalde det. En aktiv mødregruppe. Så i stedet for at sidde derhjemme og drikke kaffe og hygge sig, hvilket også er fantastisk, så gør man noget udendørs sammen. Så er det ud og skubbe barnevogn. Husk at have brystet godt fremme. Ret jer op. Rundt to omgange med barnevognen. Løb eller lange, dejlige skridt. Kommer tilbage, stiller barnevognen. Og så er det uden barnevognen. Men jeg har Axel her, og han er lige lidt over 6 måneder og startede cirka, da han var 2 måneder gammel. Altså, jeg bruger det som sådan et lille supplement til, at jeg løbetræner selv, og så kommer jeg og får lavet noget mere her, noget styrke, og bliver lidt inspireret måske til nogle øvelser, man kan tage med hjem. Og så bor jeg lige her ved siden af, så det er meget bekvemt for mig. I vores koncept er faktisk ikke møntet på selve babyen. Jeg synes, der er så mange fantastiske babyaktiviteter. Der er biograf, der er svømning, der er dit og dat. Men jeg synes, der manglede en decideret mortræning, hvor at fokus ligger på mor og baby. Ikke sekundært, men det, vores fokus er på mor, og at hun skal have det godt, og hendes velbefindende bagefter træningen også. Og have det godt med sig selv. Og træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Så skal vi ind på markedet. Man finder også ud af, at man er faktisk ikke alene om at være op 100 gange om natten. Man er ikke alene om at have en, der græder måske lidt mere end lige det, man havde regnet med. Og bagefter finder man ud af, at man har faktisk brug for en stærk krop for at være på barsel. Det er ikke bare lige det der med, at man går derhjemme og hygger nyger, men altså, man har behov for at blive stærk til at løfte det der, den der lille guldklump, som man har 24 timer de første stykke tid. Godt. Lille buk i knæene, så hoften bliver præcis samme sted. Og vi holder skuldrene væk fra ørerne, og så kører vi op. Ui, og ned. Hvor lang tid skal der gå efter en fødsel, før en kvinde kan starte på jeres hold? Vi siger som regel efter en fødsel, at lægetjek efter 8 uger og være sikker på, at man har det godt. Og så skal man jo generelt følge efter. Der er også tit nogen, der kommer efter 4-5 måneder og tænker, nu skal jeg i gang, og så er kroppen jo selvfølgelig klar til det. Men det er noget med at mærke efter, hvor meget man kan klare og gerne komme en gang. Og hvis man kan mærke, at det er for hårdt, altid skal lære ned, men så simpelthen se, hvordan det går. 2 og 1. Åh, hvor stor bryst der. Brystbenet. Lena, hvorfor er det så vigtigt med genoptræning efter fødslen? Det er vigtigt med at få fat i ens muskler. Altså, kroppen har været udsat for et enormt pres og også blevet ødelagt på en eller anden måde. Og det er selvfølgelig vigtigt at komme tilbage til ens normale form igen, når man har været udsat for så stort et pres. Kom nu! Helt til nummer 1! Helt til nummer 1! Helt til nummer 1! Spurter hele vejen! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Man kan simpelthen få så mange skavanker sideløbende. Det finder man ud af, når man skal til at bære på den der lille baby. I starten er det kun et par kilo, men rigtig, rigtig hurtigt, så bliver det altså 4, 5, 6, 7, 8 kilo, som du skal lære at løfte rigtigt. Du skal altså have en hel del styrke i din overkrop og dine arme, og du skal lære, at det ikke bare er at bukke sig frem og tage fat, men at man skal bruge benene også, for ellers så får man frygtelig ondt rundt omkring i kroppen. Og det er det, træning gør. Træning, det forebygger.
Det forebygger skader, det forebygger, det giver velvære. Altså man har det fantastisk efter sådan en time, hvor man har været ude i sådan et dejligt vejr og få frisk luft. Det giver så meget ny energi. Og ny energi har man faktisk behov for, hvis man skal være noget for nogen. Og det skal man jo for sådan en lille ny baby, som kræver alt ens attention. Klik ind på DK4 TV for at se resten af programmet. Og følg Amanda, når hun afprøver nye udendørs træningsinitiativer.